Velkommen til. I denne her video der skal vi unboxe to Lumax LED controllere, en strømforsyning og Lumax LED scanner, som vi bagefter ser blive lagt på det her akvarie og så taler lidt om det. Jeg håber du har lyst til at se med. Velkommen til Akvarist Tips og Inspiration. Jeg skal starte med at sige, at jeg ikke bliver betalt for at producere den her video, men jeg har fået Lumax produkterne doneret af Aquastabil. Og det er egentlig et lille år siden, at det du skal til at se nu blev filmet. Og det giver sig selv, når I ser, at det bliver lagt på akvariet, for det var lige da det blev sat op. Og du kan altså se alle videoerne fra det her akvarie, fra hele opsætningen, da der kom fisk i af flere omgange, og opdateringer inde på hjemmesiden akvarist-tips-inspiration.dk under akvarier og så Diskers 360 liter. Og de er selvfølgelig også alle sammen at finde på YouTube-kanalen naturligvis. Men lad os se at komme i gang. Og her har vi dem så, to styks Lumax LED-controller, og de kan tage op til 96 watt hver. Ligeledes har vi her en transformator, som skal bruges, og den er på 96 watt. Og dem har jeg en af i forvejen, som trækker det eksisterende lys på akvariet, som I måske kan huske, der er i forvejen. Men vi starter med at pakke transformatoren ud. Det er meget lige til. Den er stort set samlet. Vi skal bare lige sætte ledningen, der skal i stikkontakten, ind i selve transformatoren. Og så skal det stik, der er her, ind i Lumax-controlleren. Havde man ikke controlleren, kørte man det direkte på en lampe. Så har vi her en controller. Den pakker vi også ud. Fint beskyttet inde i papæsken, og derudover er der også noget plastik, så den ikke er blevet ridset. Rigtig fin. Her skal strømmen ind i, og så har vi de to udgange, det vil sige, at vi ikke behøver en splitter. Vi har en controller mere, og den er her. Og der følger selvfølgelig også en manual med, så man kan se, hvordan det bliver samlet, og der følger også skruer med, så man kan hænge dem op på akvariemøblet, eller hvor man nu vil have dem hængende. Det følger altså alt sammen med i æsken. Rigtig smart. Så har vi selve Lumax LED-lyset eller skinnerne. Det er to af dem her, jeg har lagt på akvariet, og der var to i forvejen. De her to er white, altså hvidt lys, og jeg har faktisk sunlys, som jeg har set på Malawi-akvariet, og så er der to gange plantelys på Diskers akvariet i forvejen. White blue har jeg også set på Malawi-akvariet, og jeg har faktisk også en ren blå på det her Diskers akvarie, det kan vi se på i fremtiden. De findes i tre længder, så man kan kombinere dem til alle størrelser move-akvarier. Og her kan man se lidt om det forskellige lys, hvilke kelvingrader det har, hvor kraftigt det er osv. Der er masser af forskellige muligheder, som er rigtig gode til forskellige formål. Og den blå er selvfølgelig bare helt blå. Og lad os så få det åbnet, så vi kan se på det. Du bemærkede måske, at der står, at skinnen er 123 cm og bruger 38 watt. Og det er også derfor, at vi er nødt til at have to transformatorer for at trække fire af de her LED-skinner, da der ellers ikke er watt nok i transformatoren. Og samtidig kan Lumax-controlleren også max tage 96 watt, så havde vi haft nogle af de kortere skinner, så havde vi kunne trække for eksempel tre skinner på en transformator. Men her kan I se det kommer rigtig fint pakket ind, og med en lang ledning, som er sat fast her med strip, så dem skal jeg lige have klippet af, og så kan vi trække plastikken af bagefter. Men rigtig fint og godt pakket ind. Nu har jeg fået strips og plastik af. Derudover skal man altså også lige huske at fjerne det her lille stykke plastik, som sidder og beskytter der, hvor at LED'erne er inde bagved. Så får man i hvert fald meget bedre lys ud af sin Lumax LED-skinne. Og så er de ellers klar til at komme på akvariet. Det er bare at placere dem oven på de her tværstiver, og så skal man selvfølgelig lige sørge for at vende dem rigtigt, så man kan få ledningen ud bag akvariet, der hvor man gerne vil have det. Og det er jo rigtig vigtigt, at man sørger for at være opmærksom på det her med, hvor mange watt lyset bruger eller lampen bruger i forhold til transformatoren, så man ikke risikerer, at den brænder af.
De to nye skinner er ikke tændt endnu, men man kan vist godt lige ane, hvad for to der er nye og hvad for tre der har ligget på akvariet i flere år. Eller i hvert fald i et par år. Det er jo et helt vildt, som akvariet har udviklet sig. Når jeg ser det til daglig, tænker jeg overhovedet ikke over det, men det er helt vildt, så tæt det er groet, på trods af at vi jævnligt har tyndet ud i planterne, og det trænger vist i høj grad igen. Men det gror helt vildt godt, og du kan som sagt se alle de tidligere videoer omkring det her akvarie, inklusive hele opsætningen. Jeg var godt nok overrasket, da jeg så de klip, I lige så, fra hvordan det så ud, lige da det blev opsat. Det er jo helt vildt, som det har udviklet sig. Og i forhold til elektronikken, så har jeg Lumax-controllerne liggende her i bunden af skabet, og det er fordi, jeg har ventet på, hvornår vi skulle lave den her video med at hænge dem op. Men hvis du har set de sidste par videoer om kanalen, så synes jeg ikke rigtigt, det giver mening at begynde at skrue dem op nu, da det kan være, at jeg hellere vil have dem placeret et andet sted, når jeg er flyttet. Men det var planen, at de skulle sidde heroppe til venstre i skabet, hvor de er nemmere at komme til. Men det kan meget vel være, at der hvor akvariet skal stå, når jeg flytter i mit nye hus, at det bliver i den anden side. Så derfor venter jeg altså med det, men man bor bare for, og så kan man sætte skruerne i, som jeg viste, følger med, og så er det lige til at sætte op. Og det kan varmt anbefales, fordi så er der bedre styr på det, og hvis du har utætheder med vand under skabet, så risikerer du ikke noget, hvad det angår. Det er dog ikke noget, jeg nogensinde har problemer med, når det er et spandfilter. Men med en sump, som er et åbent system, vil jeg helt bestemt anbefale, at man får al sin elektronik hængt op. Jeg er i øvrigt virkelig begejstret for de her Lumax-controller. Jeg synes, det fungerer helt vildt godt. Og det er også en fornøjelse, at lyset bare lige så stille skruer op og ned, i stedet for at det tænder for fuld knald og slukker fuldstændig. Så opdager man faktisk ikke rigtigt, at det tænder og slukker. Det er bare sådan en blid naturlig overgang. Det ser rigtig godt ud. Og jeg har jo vist Lumax-controllerne en gang tidligere til Malawi-akvariet. Og selvom de ligner hinanden, så er de også ens, men der er kommet en opdatering, sådan så nu kan man på hour og minute tænde og slukke for lyset, som for eksempel nu, hvor jeg har det tændt her midt på dagen, hvor jeg optager videoen, fordi solen står først op i akvariet i aften. Så det fungerer super godt, synes jeg, at man lige kan tænde og slukke hurtigt på dem, en rigtig god tilføjelse, hvilket jeg faktisk også anbefalede dem at gøre, da jeg opdagede, at man ikke kunne det. Så rigtig fint, at der løbende bliver tilføjet nye funktioner. I forhold til, hvorfor jeg valgte at tilføje to ekstra skinner Lumax-lys til akvariet, var fordi, at jeg gerne ville have masser af vækst på planterne, og som man kan se, så har det bestemt virket. Det er jo sådan, at jo større afstand der er fra lyskilden til det, den skal ramme, i det her tilfælde ligger lyset lige over vandoverfladen, og vi vil gerne have den ned og ramme helt nede ved bunden, ved bundplanterne. Og jo større afstand der er, jo mere lys går der tabt undervejs, fordi det spreder sig. Så derfor valgte jeg at tilføje to ekstra lyskilder på det her akvarie, og som I kan se, har det jo bestemt virket. De gror helt vildt, alle planterne. Amazonplanterne har jo også spredt sig, og den går op sådan her med sådan en stængel, hvor der kommer nye planter på, og hele vejen hen og forbi herhen. Så planterne gror bestemt rigtig fint i det her akvarie, og det her med lyset og kraftigt lys og alt sådan noget, tænker jeg, at vi kan lave en separat video om på et tidspunkt, hvor vi går mere i detaljer med det. Men det lys, der blev tilføjet, som I så i den her video, er i øvrigt også kraftigere end det plantelys, der var på akvariet i forvejen. Så tilsammen opnår man altså en rigtig fin effekt, som I kan se her på akvariet, kombineret med CO2 selvfølgelig. Og CO2-delen kan I høre om i de tidligere videoer. Der var en separat video, hvor det blev sat på sammen med nogle få andre ting, så vidt jeg husker. Det er som sagt et år siden, jeg optog det, så det er jeg ikke helt sikker på. Men jeg håber, at du har synes om den her video og fået noget ud af den. Og samtidig er det også, synes jeg i hvert fald, meget sjovt lige at komme med en opdatering med det her akvarie igen, så man lige får det set. Derudover så vil jeg bare sige mange tak, fordi du så med. Husk at abonnere på YouTube-kanalen, hvis du ikke allerede gør det. Like også rigtig gerne videoen og kommenter på dem. Del dem med andre, der kunne være interesseret.
Mange tak, fordi du så med, og på gensyn i næste video.